det, der dengang var en form for subkultur, det er i dag mainstream. Og mennesker har lyst til at afsøge mange forskellige ting, både hvordan, omkring deres egen spiritualitet, og hvordan de får krop og sjæl til at arbejde sammen, og sådan nogle ting. Hvad skal man egentlig svare på de spørgsmål, der kommer med? Og skal man svare i det hele taget? Dur det at komme med ligesom nogle standardsvar? Jeg tror, du som jeg har oplevet, at standardsvarene ikke 100% fungerer. Det er vigtigt at prøve at lære at lytte sig ind til, hvad er det egentlig, det menneske, jeg står overfor, dybest set leder efter, er nysgerrig efter at opdage. Først lidt om Kristuskransen. Kristuskransen er en lille bedekrans med 18 perler, som er opfundet af den svenske protestantiske biskop Martin Lönnebo. Perlerne symboliserer faserne på Jesu livsvej, grundelementerne i den kristne tro og samtidig vores erfaring i Jesu fodspor. Ved årstidsfesterne gør vi fælles sag med mennesker, som er optaget af naturen, og samtidig så gør vi det kristne budskab mere bredt, mere vedkommende for andre. Derudover giver det et større perspektiv på det at være kristen og være kirke. Så det er det, kontekstuel mission handler om, at forkynde evangeliet på en måde, så den bliver forståelig, hjemmevendt, stedigen, og samtidig sådan, at den udfordrer mennesker til tro på Gud, og i det at tro på Gud, blive brødre og søstre med Jesus og med hinanden, og være pilgrimme, som er på vandring og på vej i at udforske, hvad Guds rige og Gud ønsker at være os her og nu.